er også rigtig flot kombineret her. Ej, stærk! Hvor er det stærk! Kanonmål for Shoppen! Sindssygt mål! Og så er han i gang med den offensiv. Gerne hurtigt frem, og det går så hurtigt, det der. Får den med. Sindssygt vildt. Han kan slet ikke få med. Og det var bare ro på. Der er godt momentum fra Shoppen, siden han først kommer over omkring Roberts felt. Flere mål. Ja. Kom muligheder måske. Godt. Ah, det er godt spillet. Offside eller hvad? Ikke offside. Okay. Han holder. Spiller. Det er dit spil. Ja, jeg ved ikke. Spiller sindssygt. Ja, man kom ned på hans niveau. Sindssygt. Flot spillet. Også en forløsning nu for Roberts. Går stærkt der. Hvad så? Oh, der! Det er godt. Kom on, du spiller så hurtigt. Jeg tror lige, at Roberts er prøvet at komme ud med målmanden. Det er bedst. Ja. Kom nu. Og det ser Shoppen, hakker den bare ind flat. Man er nødt til hele tiden prøve at læse spillet 2-3, trække frem og se, hvor tror man, at modstanderen gerne vil hen. Åh, glimrende. Og mål. Ja, det gør han, Shoppen. Han er så virkelig fået lukket op fra posen her. Han kan faktisk godt skyde med højben. Han er blevet opgraderet i weak foot fra 3 til 4 stjerner. Og det er... Ej! Jeg har set Shoppen varmere end lige. Nu kan han altså gå op og lave en sejrsrekord måske. Sikke en opgave, der venter en monumental præstation. 4-1 til Shoppen. Videre fremragende. Det er meget fint det her fra... Godt, det er godt spillet, det der. Så skal den være den der. Der er ikke offside. Åh, den er der, ja. 1-0. Så kan vi ikke helt afskrive det her. Det kan vi projekt. Ikke. Den er Messi, der er ved at stikke afsted. Hævelavlevering er en godt spillet på færds. Det er færds. Spillet der! Ej, støj! Kom over, du lavede den ud! Der kan han ånden. Det er op, Kravlund. Joe from Denmark, og det ved Scott sikkert et momentum boost, der har været lige før pausen. Det er godt spillet, så kan det komme her. Godt back, eller hvad? Der! Ui! Nu er det godt nok brændt på. Spillet, jeg tror, der var, han hænger lidt. Ikke offside. Altså, den var der. 2-0. 2-0. Ja, så er vi tilbage ved... Stolpen skudt tidligere, og den blændende redning. Og her slutter det, så det bliver altså en sejr sammenlagt til OB, trods sejren her til Joe from Denmark.